Halløj, og velkommen til endnu en video. I dag spiller vi Fortnite med en professionel. Jo, hey. Og det er mig, for jeg er sej. Jeg hedder Kasper, jeg er DJ Rapper 9. Oh yeah, det er mig, for jeg er super sej. Du. Jeg kan se, du har 9 kills, og du har 77 matches. Og 75 wins. Minus 75. Så yes. Nå, men folkens, i dag så skal jeg simpelthen skaffe mig et win til Kasper, fordi jeg har 5, og Kasper han har 75 minus 75. Så yes. Vi er... Og vi starter med spil Fortnite. Jeg ved ikke, vil du bare have, at jeg skal bestemme det hele, eller vil du også bestemme? Du må bestemme så meget du vil, ja. Du må bestemme så meget du vil, ja. Du må bestemme så meget du vil, ja. Ja, ja. Ej, det er den værste rapper nogensinde. Jeg synger hele tiden, ja. Jeg synger hele tiden, ja. Jeg synger okay, hele folkens, tiden, cut, ja. Cut. Cut, beep. Jeg tænker, vi lander Kirkegården. Kirkegården? Altså Haunted Hills. Haunted Hills. Okay, jeg lader være med at synge for nu af. Jeg lader være med at synge for nu af. Vil du så lade være med at synge, når du siger, du vil lade være med at synge? Og vil du også lade være med at grine, når du selv siger, du vil lade være med at synge? Nå, det gav ingen mening. Oh yeah, jeg synger ikke mere. Har du jeg set den nye opdatering til Haunted Hills? Der kommer sådan et slot. Ja. Yeah. Nå, jeg har fået det i boks, ja. Jeg er så virkelig mega sej. Men du er ikke sej end mig. Jeg er meget sej og end dig i. Jeg lander i kirken. Okay, jeg er oppe i slottet. Jeg lander også i slottet. Nej, det kan jeg ikke nå. Jeg lander i kirken i Haunted Hills. Okay. Fordi det kan jeg ikke nå. Jeg var alt for langt nede. Ja. Kom og giv mig en lille ting, ja. Hvornår var det, du stoppede med at spille? Jeg har fået en minigun! Men jeg har fået 5 etager. Kom og giv mig en lille ting. Hej, Bjerg. Dude, I know, I know, I know. Okay, det der, det skal du ikke synge, for det kan være copyright. Der er ikke copyright, hashtag copyright. Hashtag beep. Hashtag Kasper har ikke sunget noget. Hashtag Kasper er pro til Fortnite, han er bedre end Instagram 12. Hashtag beep, det passer ikke. Hashtag, vi må lade være med at sige hashtag. Hashtag. Jeg hader, når folk siger hashtag hele tiden. Hashtag, vi burde lade være med at sige hashtag hele tiden. Oh my god. Hashtag, stop. Hashtag, okay. Hashtag, gider du at lade være med at grine hele tiden? Hashtag, det kan jeg ikke. Hashtag, du bliver nødt til at lade være med at grine hele tiden. Hashtag, jeg prøver. Hashtag, du skal ikke prøve, du skal kunne det. Hashtag, du er for sjov. Årets humor, guldtuben, 2043. Hjælp. Er der nogen ved dig? Nå, så tager jeg bare lige alt skjoldet her lige. Har du en shotgun, hva? Jeg har allerede en shotgun. Og du griner ikke? Kom. Er der en grøn tag? Åh, ja. Hvad synes du om den her? Vil du have en grøn tag? Ja. Hvad? Apport? Hvad? Tænser! Tænd den! Apport? Tænser! Vil du være sød eller være med at grine af mig? Hvad var det lige du sagde? Tænser! Vil du være sød og være med at tage min svampe, og så begynder du at grine lige nu. Lige nu.
Ja, det var det værste falske grin, jeg nogensinde har set. Folkens, jeg ved godt, at Kasper desværre ikke kan være med i alt for mange videoer, fordi han er sådan lidt grineflip-person et eller andet. Hvad er det, du siger? Det er sådan noget, jeg har fået at vide af dig. At du sådan griner. Hvor? Hvad var det? Nej! I know, I know! Ikke søg copyright. Undskyld, hashtag ikke copyright. God. Person. Hashtag, det var ikke mig, der skød lige før. Hashtag, det var også en anden, der skød. Hashtag, du skal ikke lukke mig nu. Hashtag, ja. Hashtag, hvad laver du? Hashtag, åbn den der. Hashtag, vil du lade være med at grine? Hashtag, okay. Det der var ikke mig. Åbn så. Altså, vi skal sådan til at løbe. Vi er sådan pænt travlt. Vi bliver nødt til at løbe ind midt over en storby, der bor to mennesker i. Nej, vent, det kunne faktisk godt ligne, der har boet fire mennesker der. Nej, vent, det kunne godt ligne, der har boet fem mennesker der. Ej. 10 spil. Hvad var det? Ej, det var din minigun. Jeg bliver bare efter dig. Pish, jeg får et medkit i en kiste herinde. Mangler du et medkit? Nej, altså... Ja, det er fint. Bare behold dem. Nej, bare behold dem. Ja, det er med, når jeg dør. Ja. Yeah. Mere. Daniel, måske kan vi spille noget playground til mig senere. Det kan vi godt. Hvis vi får et win eller noget. Og så skal vi lande her i Pleasant Park. Det kunne være meget muligt. Men det kunne ikke være så muligt, at vi fik et win, så længe du bliver ved med at grine hver en enkelt sætning, jeg siger til dig. Så kan det være, at vi kunne lave det på en stream. Ja, det kunne det godt. Og så kan vi spille med et par Summer and Guys. Ja, men altså, man skal også være en af de der cool guys, og det er man selvfølgelig ved at subscribe. Så folkens, husk at gå ned og subscribe. Det kunne i hvert fald betyde rigtig meget for Kasper, fordi at så får han lige lidt støtte til sit grine problem. Ja, hvis vi får 20 likes, så griner jeg ikke nogen af Daniels videoer. Så er helt stone face i næste video. Og jeg skal godt nok give mange fake accounts, fordi jeg skal... Det er jeg næsten nødt til. Og du skal ikke grine nu. Vil du være sød og lade være med at stå i vejen for mig? Tak. I know. Se Kasper, så kan vi høre folk snipe, og denne gang var det faktisk ikke dig. Storm kommer! Storm kommer, jeg blev lige skudt efter. Det var mig. Nej. Vi dør. Du havde jo har ikke en eller anden med de der gode nogen, du bruger helt vildt? Hvad? Jeg har nogle af de der jumper nogen. Jeg har nogle bandager, når du mangler. Bygger du, så kommer jeg op til dig. Jeg tror faktisk ikke, vi klarer den her dag. Jo, det skal vi nok. Hopper du lige ned i... Ej, den er jo mega fed. Jeg er næsten igen. Okay. Du har i hvert fald brug for bandage, det har jeg ikke. Hvor mange liv har du? Jeg har 72. Ja, vil du ikke have nogle bandager? Okay, det er altså dårligt lavet af Fortnite, at de skriver 0. Altså, det må du give mig. Det er dårligt lavet af Fortnite, at de skriver 0 foran. Jeg har stadig 4 bandager tilbage. Ja, men vi har mere brug for skjold. Shield, jeg tror der er shield derovre.
Oh, jeg bliver skudt efter af nogen. Mig. Oh my god. Vi har ikke mødt nogen indtil videre. Yes, der er minis herovre. Dem tror jeg lige, at jeg holder for mig selv. Hvad er det, du siger? Oh my god. Det er mine minis. Oh, det er da ikke mig. Det er ikke mig. Jeg er nokket. Wow. Bum. Jeg snipede ham, og så... Okay, jeg snipede simpelthen dem begge to. Okay, vi kan godt... Jeg går ud og henter noget iskage. Okay. Jamen, jeg tænker godt, vi kan nå ind til. Hallo. Jeg kan virkelig ikke lade være med at synge. Det bliver du nødt til. Ja. I know, hi. Vil du være sød eller hvad? I stopped it now. I know, I stopped it now. Den ved jeg ikke, om man skal stole på. Kan du huske den der nummer, Tiger? Tager 23 battle pass skinnet havde. Ja. Yeah. Du sagde, du ikke kunne tage den seriøst, den der lamas lønse. Nej, den kan jeg ikke tage seriøst. Ej, det tror jeg godt, vi alle sammen. Der er ikke ret meget, du kan tage. Der er ikke ret meget, du kan tage seriøst. I Fortnite. I virkeligheden taler vi måske nogle lidt andre baner så. Nej. Jeg har en gun, Daniel. Nej. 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 Dræb ham. Der er to, shit. Hvordan kunne de overleve det der? Okay, jeg synes, vi lander her, fordi der er faktisk nogen. Hvad synes du, vi skal lande? Jeg lander bare fuldstændig som en sandbag. Igen nu? Okay, så ja, ved du hvad, jeg hopper her. Er du hoppet? Ja. Altså, jeg hoppet for længst. Ah. Jo. Ah. Ellers var det da mærkeligt på kortet, at du lige pludselig var sådan helt derhen. Langt bagefter mig, det var da meget mystisk. Jeg er derfor derovre, hvor du sagde, at du skulle lande, så... Ej, du flyver rundt over Shifty. Ja, var det ikke også der, du skulle lande? Du er måske sådan lidt for højt op, tror jeg. Skulle vi lande på Retail Bro? Nej, Greasy. Den du er på. Greasy Bro? Ja, den du er på vej, den du er langt over. Hvorfor er du stadig helt deroppe? Jeg er næsten land. Jeg er land. Ah, så tror jeg vist, du er blevet hacket. Jeg hackede for en time siden. Det var dumt at sige det på en video. Allesammen Kasper, han har selv indrømt, at han hacker. Hvem har sagt, jeg hacker? Det har du lige selv gjort. Nej. Kan du have en af mit loot, Daniel? Kom ind. Hey. Kom du bare lige og tage alt mit loot? Ja, det gør. Har du et problem? Ja. Er du okay? Du græder. Daniel, han græder. Du græder. Det er belastende, det her. Jeg fik noget sten. Skal jeg sige dig, du begynder at grine nu? Jeg griner ikke. Kasper, skal jeg sige dig, hvis en lama har en stor nums, så begynder du at grine? Gør ikke. Nå nej, det er rigtigt. Jeg har ikke lige hørt dig grine. Det er fuldstændig korrekt.
Altså, jeg har ikke noget loot, jeg har lige mødt en. Ah! Oh, jeg har ikke noget loot, jeg har lige mødt. Hvad skal jeg gøre? Okay, jeg sætter mig ned i et hjørne. Jeg ved ikke helt, om jeg skal stole på dig. Altså, helt seriøst, der går en herude med en shotgun, så jeg tog engang og angribe ham. Og han har lige bygget. Jeg ser. Jeg prøver at distrahere ham. Ja. Ja, han er ligesom også. Jeg tror, du er som noget. Han er død. Ah, han har en shotgun. Han er død. Jeg vil have en pistol, for jeg har ikke nogen for at ligge. Okay, du kan tage det, han har. Ja. Så kan jeg tage den der. For den regner ikke med, at du kommer til at bruge. Og den der. Og den der. Jamen, så tager jeg lige en mini. Bliver du skudt efter? Nej, det er meget skød. Jeg ved, der er en mere her. Jeg bliver skudt. Hvor er han? Det ved jeg ikke. Ah! Han bag os. Nope. Så er det sætter foran. Han er jo på taget af det lille hus. Der! Jeg ser ham. Fik ham. Ja! Jeg vil have noget af hans loot. Okay. Du kan få en shot på den herude, hvis du vil. Hvad for en er det? Kom, kom. Ej, den har jeg allerede. Hvis man går og tag. Ej, den behøver jeg ikke skal. Oh my god. Det er til mig ikke sådan bygger, for så kan jeg ikke komme med. Okay, bilen. Så kom med op i den der. Ja, bilen er det, hvordan kan du bygge den? Det er et porterfort. Hvordan bilen får man sådan et. Du kan samle det op. Au. Det gør naller. Au, det gør nas. Det gør ananas. Nej. Kasper. Hvad? Der er nogen, der skyder hen ved dig af. Hvem tror du, det er? Dig? Ja. Hey Kasper, kom lige. Hvor er du? Der er meget loot herinde. Okay, jeg har 2 kills. Her, vil du have den her? Vil du sætte op? Kasper, skal du se? Prøv at lægge den fra dig. Okay, det gad du ikke. Så røg den bare med op. Okay, jeg tænker, vi går herhen. Jeg går bare hen. Ah! Shit, det skulle du have sagt noget før, mand. Over i vikingelandsbyen. Nej, okay, vi går bare herned. Altså, hvor er du? Jeg var alt for langt. Jeg er jo en alt for gammel mand til sådan noget her. Det ved jeg godt. Hvad var det lige, du siger? Hvad er det, du siger? Der er en blå pump her. Blå pump? Ja. Jeg har allerede god nok shotgun. Ja, jeg har 2 gode nok shotguns. Så du kører dobbelt shotgun, eller hvad? Ja. Ja. Og der er også en grøn tag. Nej, jeg har ikke til whiff to go. Hvad er det? Det er den der, vi lige har gjort, hvor vi er kommet op i luften. Ja, så vent lige på, at jeg kan komme med. Bare kom over. Det der kunne jeg godt tænke mig. Okay, op på vikingebjerget. Hvor er det? Ja. Eller for at lande på vikingeskib. Okay, jeg redder dig ikke, hvis du falder væk eller udover. Jeg faldt udover. Nej, for ellers vil du have mistet liv. Jeg går bare sådan for lidt. Nej. Hvis jeg kommer i en buildfight, så prøver jeg på at trap dem. Hvis de altså ikke er alt for gode. Lækkert. Kan jeg den der ikke? Sådan semi-god. Den er fin nok. Altså, hvis vi kommer op i en fight, så prøver jeg den her. Ja, så kan du også komme med op og prøve på at få high ground. Ja.
Kopf. Oh, ihr fickt Jock. Ja, Potato. Ja, Potato. Ja, so klar, ja, ja, Potato. Ganz viel ist gehört, der den Parody Tender noch. Skal du med op i den her? Okay, ja. Er du med på, at vi går over herned? Hvis vi kan på rød. Hop! Folk siger meget undskyld, hvis I kunne høre det der, men det var bare lige... Okay, vi tager bare lige den her wifter her. Hey, var Wift egentlig ikke blevet fjernet fra Fortnite? Det ved jeg ikke. Ej, I må altså virkelig meget undskylde. Du hørte det der, at det var en gammel far, der panter noget. Det kan man igen. Eller det kunne man lige. Min W-knap, den virker ikke. Min E-knap virker ikke på mit nye tag eller på mit nye tastatur. Kasper, jeg har en bug, fordi jeg bliver ved med at gå bagud. Nå. Der er dæk, så man kan komme op og ned. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fundet en mail. Hallo? Jeg har sådan et lille problem. Okay, 2 sek. Skal ikke rekorde mig for den, så skyder jeg dig. Er du bare? Ja, nu er det normalt. Altså, jeg går da bare ud. Skal jeg ikke bare gøre det? Jeg går da bare det. Hvor er du? Where are you? Der. Jeg er så glad i dag. Jeg er... Der er nogen, der... Det er dig. Ja. Nu har du endelig lært at sige, det er mig. Hvad bliver det næste, så du siger? Oh my god. Så var vi jo lige på en lille opdagelsesrejse. Du skylder sig i zonen! Ja, ja, bare gå ned på rød. Rød. Ja, vi har masser af tid. Nej, fordi der stormen er lige bag os. Ja, du skal bare ind for zonen, og så bare bagefter løbe ned til rød. Ja, det ved jeg da godt. Det var dig. Nej, det der var ikke mig. Der var ude engang nogle guns, for jeg døde lige. Du ved godt, jeg er død, så det kan ikke være mig. Det ved jeg da godt. Så klog er jeg nemlig. Det er slet ikke fordi, man kan se det den, side. Den her gang bliver jeg faktisk skudt af. Oh my god. Jeg har også den her. Nej, du trækker alt for meget opmærksomhed. Ellers så kommer du... Jeg har du... også den her. Nej, vi kommer op i kamp, hvis du bliver ved med det der. Jeg er så glad i det. Det kan faktisk godt være, at der er nogen her. Okay, bare prøv at se, om du kan finde en busk sådan i nærheden af den her by, og så bare gem dig. Der er nogen! Busk. Jeg har fundet en busk. Ja, så bare bliv der. Åh, ja, der er faktisk nogen derinde. I think they say me, see me. Ah! Hjælp! Nej, jeg er nok! Jeg er lige ved siden af dig. Træk dem, Daniel. Ved du kan, for du er Superman. De kommer over dig! De kommer over dig! Ja, den ene gør. Yes, jeg er nok den ene. Godt nok den anden også. Nej! Nej. Nå, men tusind tak, fordi I har set med på den her video. Ja, tusind tak. Hvis I vil have Kasper ikke til at grine i flere af mine videoer, så smid et like. Tusind. Så, ja. Ellers så har vi ikke rigtig mere at sige end hej hej. Ja, farvel.